For første gang i 70 år har arkeologer udgravet en fredet bronzealderhøj. Tekniske fremskridt har givet nye og interessante oplysninger om vores forfædres liv. Velkommen til Viden om. Siden Skydstrup og Egved har bronzealderhøjene ligget fredet hen, men i år der har arkeologerne udgravet en hel høj ved Kongeåen på kanten af Sønderjylland. Det har givet ny indsigt i en velorganiseret arbejdsproces med byggeledere og sjakhold og en forklaring på, hvorfor de næsten 8 meter høje gravkammer har kunne konservere indholdet så godt, som de har. Men ikke nok med det, man har også fået ny viden om, hvordan man levede her i Danmark for snart 3.300 år siden. Der kommer nogle af de der skyllag. Ja. Og det er tørv det hele. Opgaven er enkel. Læs i jorden og find svarene. Men så i denne her sektion, der ligger tørven også meget uregelmæssigt i forhold til de andre trin. Og her står, tro det eller ej, interessante nyheder om oldtiden. Ja. Det, der er hovedpointen i det her projekt, det er at finde ud af, hvordan de her høje blev bygget, og hvilken virkning det havde på omgivelserne, kan man sige. Ikke? Altså både på, hvorfor brugte man alt det her gode jord til at bygge sådan en høj af, og hvordan gjorde man egentlig det? Arkeologerne har gravet i 2 år. 30 meter i diameter, oprindeligt over 7 meter høj, knejsede bronzealderhøjen Skelhøj over Kongeådalen. Oprindeligt sammen med 25 andre høje i området. Oldtidens landbrugsjord, skåret ud som græstørv og stablet op omkring de afdøde. Hvad skete der her på stedet for 3.300 år siden? Der foregår nogle underlige ting her i denne her, som om at de har justeret på formen ret sent i byggeriet. Analyseret på den rigtige måde er farver og striber blevet til oplysninger for arkeologerne Mads Holst og Marianne Rasmussen. De leder udgravningerne ved Skelhøj. Men den står godt nok flot, den her. Ja, det gør den. Striberne er de opridsninger, vi laver, hvor vi kan stadigvæk se de enkelte græstørv, som højen er bygget af. Og der ridser vi simpelthen op langs vegetationsgrænserne på de enkelte tørv, så vi får et billede af, hvordan hver eneste tørv ligger. Og det er det, der danner grundlaget for, at vi kan rekonstruere, hvordan højen bliver bygget. Digitale fotografier af de opstregede tørv læses ind i en computermodel. Det letter overblikket. Det er jo nærmest mure her. Ja. Som bliver lagt i starten. Vi ser, at det grundlæggende princip i, hvordan de bygger højen, er, at de bygger sådan en skal på skal uden på hinanden. Sådan at man starter med at lave en lille kuplet høj, og så bygger man et lag udenpå og endnu et lag udenpå. Og på den måde så får man så opbygget højen gradvis. Computerens software bearbejder fotografierne, så hver tørv i Skelhøj kan sammenlignes direkte. Der er der meget af den, så. Ja, der er faktisk meget her. Og der kommer den jo højt op. 4, 3. Det vi blandt andet kunne se, det var, at de her enkelte skaller var sådan delt op på tværs i forskellige sektioner, hvor hver sektion tilsyneladende var bygget af forskellige byggematerialer, altså forskellige slags græstørv. Og vi mener, at det er græstørv, som de har hentet forskellige steder i området. Og vi tror, at det afspejler, at byggeriet har været opdelt i forskellige byggehold, som har haft ansvaret for hver deres del af højen og opbygget den, og som også har hentet materiale på hver sit sted i landskabet omkring. 3.300 år efter de 2 millioner tørv blev skåret og slæbt hen på højen, kan arkeologerne se regler for byggeriet. Der er ikke så meget plads til individuel variation. De arbejder ens inden for de forskellige sektioner. Og reglerne ser ud til at være så stramme, at hvis der er en lille ujævnhed et eller andet sted, så forplanter den sig op i lagene ovenover. Så der er simpelthen så stramme regler, at de kan ikke kompensere for de der ujævnheder, der opstår og uundgåeligt må opstå. Der er altså nogen, der udfører arbejdet, og så er der nogen, der sørger for på et eller andet tidspunkt at regulere de fejl, der opstår undervejs. Den her sidder simpelthen som en blok, og den grænser ned. Ja. Gong. Ja. Det er så nogle arbejdsledere, ja, som vi må gå ud fra, der har været. Dem, der stod for udmålingen af, hvor de enkelte trin skulle være. Dem, som sørgede for, at der blev reguleret på højens form, når den var kommet ud af form. De 2 millioner tørv ser ud til at være blevet lagt på højen uden afbrydelser. Fra eksperimenter med højbyggeri på forsøgscentre Lejre ved arkeologerne, at det kræver stor organisation og meget arbejde. Flere hundrede,
Måske 1000 mennesker må have slæbt tørv til Skelhøj. Nu ved forskerne hvordan. Der blev bygget ca. 60.000 gravhøje i bronzealderen, så med andre ord har man udhugget og bukseret ca. 3.000 kvadratkilometer tørv. Det var vigtigt, at man havde styr på byggeriet, for en bronzealderhøj var stor. For eksempel Skelhøj, den var omkring 30 meter i diameter og næsten 8 meter høj, så det var nemt at miste overblikket undervejs. Men det har bronzealdermennesket ikke gjort. Som bekendt så er bronzealderhøjene nogle meget præcise halvkugler. Nu skal jeg lige have kisten her formindsket lidt, så jeg kan få plads til det hele. Forskernes teori er nemlig, at man har startet med at bygge en slags minihøj op. Og den har man så lagt hen over den egetræskiste, som den afdøde var lagt i. Den blev bygget af tørveklodser, med til den, jeg er liggende henne på mit bord. Og det blev så lagt sådan, at de pegede ind mod kisten. Så ser det ud, som om man har lagt en ring af tørveklodser i 1,5 meters afstand ind til minihøjen med uret rundt. Og den her skal den markerede, eller ikke skal, men en række af klodser markerede, hvor den første skal skulle gå ud til. Så man kunne simpelthen bygge skallen op ved at fylde op med græstovsklodser mellem den her markering og minihøjen. Arkeologerne kan se, at man har måttet bygge nogle ramper op undervejs. Det er sådan en rampe, jeg har her. Højens sider, de var nemlig meget stejle og høje, så på den her måde der kunne man slæbe tørv op af rampen og lægge dem ud på hver side af den. De her ramper, de viser, at man har måttet have flere arbejdshold på én gang. Der er nemlig forskel på de tørv, som ligger mellem to ramper, og samtidig slapper de her tørv skiftevis ind over hinanden, så de må altså have været lagt nogenlunde samtidig. Man regner med, at der har været mindst 5 arbejdshold i gang på samme tid. På den her måde der har man bygget skal på skal. Man har lagt en ny krans af tørv, man har fyldt op udefra ind, og man har sørget for hele tiden at bygge nogle nye ramper, man kunne slæbe tørv op af. Ramperne her de blev så fyldt ud til sidst, inden næste skal blev sat i gang. På Skelhøj der har der været i alt 4 skaller. Og til sidst har man lagt sådan noget gruset og gullig sand på, og så har man lagt en række sten rundt om højen. Og den måde, de her sten ligger på, tyder på, at de har haft en mytologisk betydning. De refererer blandt andet nok til solen og månens vandringer på forskellige årstider, ligesom helleristningerne fra samme tid. Tørvene de indeholder endnu flere historier. Det kan andre typer analyser afsløre. Jorden i bronzealderhøjene blev i sin tid helt bogstaveligt skrællet af markerne. Det er muld, hvor forfædre gik på og levede af. Derfor kan analyser af jordprøver være med til at give et tydeligere billede af livet i bronzealderen. På Nationalmuseets naturvidenskabelige undersøgelser er enkelte tørv fra Skelhøj blevet studeret. Sabine Kark og hendes kolleger er eksperter i at analysere bittesmå rester fra fortiden, såkaldte mikrofossiler. Vi håber, at vi finder planterester, frø og forkålede blade. Bevaringsforholdet ser rigtig godt ud i de prøver der. Der er faktisk mange planterester i denne prøve. Ja. Her er det blomster. Til højre en fossil blomst fra de vådeste dele af gravhøjen. Til venstre en tørret udgave fra laboratoriets unikke samling af danske blomster, frø og planter. Ja, det er den der. Calluna vulgaris. Vi andre kender planten som lyng. Arkeologerne ved, at man lod kreaturerne græsse på lyng i bronzealderen. Lyng er ikke et naturligt landskab, men den er skabt af menneskerne, af de forhistoriske mennesker. En forkullet blomst knuses lidt. Den er blevet svedet for tusinder af år siden. Den forkullede blomst beviser, at lyngen er blevet plejet. For med ild forhindrer man træer og buske i at brede sig. Lyngheden er altså blevet beskyttet i bronzealderen, og det er sandsynligvis, fordi kvæget har skulle græsse mellem gravhøjene. Men hvor boede de mennesker, der plejede lyngen? Skelhøj ligger blandt 25 andre høje, få hundrede meter fra Kongeåen. Højene ligger stort set alle sammen på nordsiden af åen. Arkeologer har tidligere fundet spor af bebyggelser ved højgruppen, men de ligger alle sammen på den modsatte side af åen. Her har små grupper af mennesker boet i huse af træ.
Livet i et bronzealderhus har været nøjsomt set med vore øjne. Et ildsted har været varmekilde. Værktøj har oftest været af træ, ben og flintesten. Marianne Rasmussen fra Forsøgscenter Lejer går tur langs åen få 100 meter fra gravhøjen. Hun prøver at bruge ny og gammel viden til at forestille sig landskabet her for 3.300 år siden, hvor huse og høje var adskilt af åen. Jeg tror, at åen har været mere dominerende i det her landskab, fordi det har været sværere at bevæge sig her i engen, fordi at der har været mere oversvømmelse og der har simpelthen været mere vådt. Så har det været, forestiller vi os, det har været rimelig åbent landskab herover, hvor højene har ligget. For at komme fra husene over til højene, har man skulle gennem et vadested og over sumpet eng. Så det er lidt ligesom i Egypten med de levendes land på den ene side og de dødes land på den anden side af Nilen. Men om det har betydet, at det her område nord for åen, det simpelthen var reserveret de døde, eller det simpelthen har betydet, at der ikke var noget at komme efter, fordi jorden må have været skrællet fuldstændig ned i lange perioder, fordi højene her, de er bygget inden for en ganske kort periode, regner vi med. Det er helt godt. Hver gang jordoverfladen blev skrællet af for at bygge høje, ødelagde bronzealdermenneskene den jord, de skulle leve af. Yes. Men det giver jo så til gengæld forskerne mulighed for at undersøge nærmere, hvor godt man levede af jorden. Her er geograferne, professor Henrik Brønning Madsen og Martin Hermansen, ved at analysere jordprøver. Den er faktisk lidt mere brun end den anden, ikke? Så skal den gule have bagefter. Jeg tror, den bliver lige så hvid, denne her. Under højen har bronzealderens jordoverflade ligget beskyttet i årtusinder. En hurtig analyse kan give et fingerpeg om, hvor frugtbar jorden var for 3.300 år siden. Analyserne viser, at jorden var næringsfattig. Ja, det har jo betydet for datiden, at når de dyrkede der, så har de ikke fået ret meget folk tilbage. De har lagt én korn ned, så de har fået to tilbage, hvis de var heldige. Altså, det er en stærkt udpint jord, vi har med at gøre. Den ringe landbrugsjord har dog ikke betydet, at der har været et fattigt samfund her ved Kongeåen. Der er i tidens løb fundet en del guldting, som må have tilhørt de mennesker, der boede her. Ting, som tyder på en magtkoncentration ved Skelhøj, og som skal tages med i det samlede billede. Og det er fristende at tro, at magt og højbyggeri skal se sin sammenhæng. Nogen har styret det her. Og jeg tror, at det i høj grad er gennem slægtskabsrelationer. Altså, man er noget i kraft af en eller anden slægt, man tilhører. Og så kan man styrke den der slægt på forskellige vis, som vi også kender det fra historisk tid, ved at gifte sig ind og i indflydelse. Man kan også styrke et sammenhold ved at give hinanden gaver og stå i taknemmelighedsgæld til hinanden imellem forskellige grupper og sådan noget. Generelt ved man også en del om tiden. Svær og spydspidser og økser som dem her finder man over hele Europa fra Norden til Middelhavet. De er en del af bronzealderens internationale udveksling af gaver. Og så langt væk finder man også gravhøje. Det er sådan en kosmopolitisk periode, hvor det at rejse og vide noget om hinanden, fjerne steder, det åbenbart har spillet en stor rolle. Altså man kan ikke lade være med at tænke på Odysseen og sådan nogle ting. Altså det er lidt det billede, man kan have inde i hovedet. Et billede, som altså nu står lidt skarpere, når det gælder bebyggelsen her ved Kongeåen. Grunden til, at vi i dag også ved en hel del om bronzealdertiden, er, at der i flere højene er opstået et mystisk vandfyldt rum. Det er et rum, som på forunderlig vis har konserveret dele af det, som er blevet lagt ned i graven. Og det var netop grunden til, at man valgte at udgrave Skelhøj, som man forventede havde en meget velbevaret kerne. En tot hår titter frem mellem groftvedet stof. Dele af Egtvedpigen er så velbevaret, at det kan se ud, som om hun bare sover. Men hun blev begravet for omkring 3.370 år siden. Fund som Egtvedpigen har skabt sensation. Hvordan var hår og tøj bevaret? Egtvedpigens kiste blev gravet frem i 1921 efter årtusinder i mørket. Jorden tæt på kisten var drivende våd, stinkende og blåsort. Tegn på et iltfattigt miljø, eller anaerobt
som fagfolkene kalder det. Det er forklaringen på højens velbevarede indhold. Uden ilt, ingen forrødnelse. Hud, negle, hår og plantemateriale har holdt sig i årtusinder. Skelhøj i år 2003. Stumper af planter er bevaret i den blåsorte tørv. Det har som ægvedpigen ligget beskyttet i anaerobt miljø. Og her er forklaringen. Et rustent, cementeret lag holder ilten væk fra midten af højen. En beskyttende jernkappe. Professor Henrik Brøgning Madsen på Geografisk Institut begyndte for 10 år siden at interessere sig for de beskyttende kapper i bronzealderhøje. Hvordan er den høj bygget, så den ender op med at få denne her blå kerne og jernkappen? Og dermed de ekstraordinære gode bevaringsforhold. Traditionelt har man sagt, at det rustrøde lag var al. Al er det hårde lag i jorden, som skulle brydes, før heden kunne opdyrkes senere i historien. Men geograferne var ret sikre på, at den teori var forkert. Analyser af jordprøver viste, at jorden indeholdt meget lidt aluminium. Og der er aluminium i al. Men hvis det ikke var al, hvad var det så? Vi har jo så prøvet i sådan et elektronmikroskop, se hvor har vi egentlig så meget cement imellem de enkelte sandskorn, at der er lukket helt til, så der ikke kan komme noget vand igennem. Og hvad består så egentlig den cement af, der lukker af? Prøver af jernkapper fra bronzealderhøje blev støbt ind i plastik. Og på Geologisk Institut blev prøverne analyseret i en såkaldt mikrosonde. Kornene her, det må være sandskornene i præparatet. Mm. Og det, der ligger ind imellem. Ja, det må også være vores cement, som binder sandkornene sammen. Ja. Her fandt man ud af, at det kun er et få millimeter tykt lag i jernkappen, som holder ilt ude og vand inde. Så det kan også helt lukket af, og det, der lukker af, det er jern. Altså det er jernoxider, som binder det hele sammen. Og da der ikke er noget aluminium med i det, så er det en redox. En redox, det er en proces, som handler om, at elektroner flytter sig fra et stof til et andet. Og som bekendt, så har jern det jo med at ruste. Det gælder også for jern i jord, hvis ellers der er noget ilt til stede. Og der var både jern og ilt i bronzealder og jorden. Så noget jern på rustform, det har den kemiske betegnelse Fe3+. Med et farvetryk, så kalder man det også for ferrijern. Man kan se, der er tre plusser. Nu er der jo lige det, at liget og de planterester, som lå nede i gravhøjen, det er ret hurtigt begyndt at rådne. Og den proces vil have brugt al ilten, som var i jorden. Og når der ikke er nogen ilt hernede, så vil jernet i rusten trække en elektron til sig, og det får rusten til at gå i opløsning. Så nu er jernet på denne her form, Fe2+, med et farvetryk kaldet for ferrojern. Jern på ferroformen vil gerne opløse sig i vand og kan så flytte sig rundt med vand, hvis ellers der er meget fugtigt. I overgangen her mellem den iltfattige og iltrige jord, der vil den bevægelige ferrojern have afgivet elektronen igen og være blevet udfældet her som sådan et hårdt rustlag. Og i virkeligheden der ser det faktisk sådan her ud. Det her er sådan et rustlag for en rigtig bronzealderhøj. Ferrojernet vil også have mødt iltrig jord hernede, altså nedenunder højen. Så nedenunder kisten, der er også blevet dannet et hårdt rustlag. Og det har nærmest skabt sådan et kar inde i højen, sådan at det nedsivende vand, det kom til at stå højere og højere op inde i højen. Og det har gjort, at endnu mere jern har kunne gå frem og tilbage mellem de to former. Så summa summarum, så vil det ende med, at der ligger sådan en jernskal hele vejen rundt inde i højen, som er helt uigennemtrængelig for vand og ilt. Graven her, den er altså ligesom blevet forseglet, og det har simpelthen standset nedbrydningsprocesserne. Men alt det her, det kræver altså, at der er rigtig meget vand til stede. Og så er det jo naturligt at spørge, hvor kom det mon fra? Og vi skal altså have en våd kerne. Der er to måder at få lavet en våd kerne på. Enten ved at man vander den, hælder vand på kernen, eller også så kan man jo konstruere højen, så det er så det nedbørsoverskud, der kommer om vinteren.
Det bliver ligesom lidt ind til kisten. Forskerne bygger eksperimentelle høje på Lejre Forsøgscenter. Må den hvile i fred der. Med flæskesteg og pattegrise forsøger de at efterligne bronzealderfolkene til mindste detalje. Eller det vil sige, som de tror, det kan have foregået. Så ventede vi så over tre måneder med en kiste med flæskesteg i. To høje er derefter gravet ud igen. Skal den ikke ud, ikke på jorden? Den ene høj blev vandet under opbygningen. Den anden byggede, så den selv kunne samle vand. Det er simpelthen vokset sammen igen. Nej! Den er der sgu. Den er velbevaret. Den er... Og den er fuld af vand. Ja, fuld. Men så åbnede kisterne, så var den ene jo altså... Når vi fik raskesanalysen lavet på Landbohøjskolen, så var den altså rimelig frisk. Men den er sgu da flot. Ja. Ja, værsgo at spise. Og den anden, den var off-flavor, som de sagde. Og det behøvede man faktisk ikke analysere den for, man kunne se, at den var moden. Så de eksperimenter viser, at man skal vande. Men hvorfor i alverden fandt man i oldtiden på at vande en gravhøj? Vidste de, at livet blev bedre bevaret? Måske. Vandingen kan også have haft en religiøs betydning, ligesom vi i dag bruger vand ved dåben. Det er svært at få et endeligt svar på nu. Vi har nemlig også et problem. Det er, at de her jernkarper, man finder i gravhøjen, de findes kun i visse højgrupper. Så der er altså et andet konstruktionsmæssigt, vi skal kunne forklare. Men samtidig så skal vi også kunne forklare, inden for de gravhøjsgrupper, hvor vi finder jernkarper, der er der altså også nogen, der kikser, som ikke har. Måske halvdelen har den, halvdelen har ikke. Og hvorfor nu det? Forsøg med gennemstrømning af vand i jordprøver skal give indblik i, hvor let regnvand og ilt bevæger sig gennem gravhøjens jordlag. Oplysningerne skal bruges til computermodeller, så processerne i højen kan simuleres. Det kan måske give svar på nogle af usikkerhederne. Men måske var nogle af højene bare ikke vandet ofte nok. Det er også et spørgsmål om deres ritual. Altså om de mener, at man skal vande den en gang hver halve år, eller en gang om året, eller om det er hver måned. Jeg tror ikke, at det er nødvendigt at vande det så mange gange. Man skal bare simpelthen have det pløret ordentligt til i starten. Højene er bygget i en begrænset årrække. For antallet af bronzealderhøje ved Skelhøj ser det ud som om, der er bygget høj cirka hvert tredje eller fjerde år. Det har fået Henrik Brønding Madsen til at forestille sig en forklaring. Der kunne det jo godt være, at man nogle gange havde en person, man ønskede, der skulle begraves i sådan en høj, men det var måske 2 år inden, at man næste gang skulle bygge sådan en høj. Så kunne man jo lægge ham ud i sin kiste og så bygge en mini-høj. Så kunne man så vande den for ligesom at holde ånden inde eller sådan noget. Hvis man gør det, så får man dannet den der jernkarpe. Men hvis manden eller damen, som man ønsker at begrave, er død samme år, som festlighederne nogle gange skal foregå, så kan man stille vedkommende ud, og så bygger man højen. Så får man ikke vædet højen, den indre kerne, og så får man ikke dannet jernkarmen. Og det kunne så forklare, hvorfor den nogle gange lykkes, og nogle gange ikke lykkes at få dannet den der jernkarpe, eller da man finder de der jernkarper i gravhøjene. Andre forskere mener, at bronzealdermennesket udmærket vidste, at man konserverede livet, når man vandede. De hælder sig den teori, at det er en del af et religiøst ritual, som man også kender fra Egypten. Og det knytter sig til en forestilling om, at en del af den afdøde sjæl vandrede med solen hen over himmelbuen, mens den anden del blev nede i jorden. Når solen så gik ned, så var det vigtigt, at solsjælen kunne finde tilbage til jordsjælen igen. Og det krævede noget genkendeligt, som for eksempel det balsamerede lig. Andre forskere igen mener, at det er fordi, man har brugt græstov fra engarealer, og at de i sig selv har indeholdt så meget vand, at jernlaget er blevet dannet. Uanset forklaringen, så lå der ikke noget mumificeret menneske i Skelhøj. Desværre så var det i 1800-tallet meget populært at grave ind i de her høje og fjerne bronzealdertingene. Men derudover så blev man under udgravningerne også klar over, at det beskyttende lag i, eller jernlaget her i højen, var blevet ødelagt af gravrøverne. Så den ildfri kerne, den var altså ved at skrumpe, og måske så ville den have været væk om bare 50 år. Det mener direktøren for Nationalmuseet kræver handling. Velkommen til. Tak for det. Hvad skal du gøre, synes du? Jeg vil gerne se det i lidt mere overordnet perspektiv.
Ude på landbrugets arealer ligger der i størrelsesorden 50.000 gravhøje fra bronzealderen. Mm-hmm. 10.000 af dem er frede, det vil sige, dem må man ikke røre. 40.000 af dem ligger derude og bliver pløjet på som ganske almindelig mark. Vi har taget 100 af de overpløjede, som vi kalder dem, høje ud, foretaget boreundersøgelser på dem for at se, indeholder de jernlag, og hvilke andre ting indeholder de jordmæssigt set. Mm. Det har vi fundet ud af, at højene faktisk på 100 år har tabt en centimeter. Så høje... Om året? Om året. Ja, hold da. Så høje, der var 1,5 meter høje i slutningen af 1800-tallet, nu er under 0,5 meter. Og der var ingen af de 100 høje, som havde intakt jernlag. Tværtimod kunne vi se det pløje op ude på marken. Det vil sige, at det er ved at blive destrueret, de årsager, vi har. Det er ved at blive destrueret, ja, og hvis vi ikke griber ind snart, så vil de par hundrede, som kan være tilbage, som kan indeholde ægvedpiger, det vil forgå. Så vi skal ud og finde de høje, som har det, og målret indsatsen på dem, når det drejer sig om de overpløjede høje. Mm. Når vi taler fredede høje, som er intakte, så er det jo fordi, at hvis vi udgraver en overpløjet høj, så er det ligesom at læse en bog, hvor hver anden side mangler. Ja, fordi der er dele af det, der er forsvundet. Og du kan være heldig at sammenstykke nogle enkelte kapitler, men du kan ikke sammenstykke hele bogen. Det kan man på en fredet høj, og du kan også komme tæt på det enkelte bronzealdermenneske, som ligger dernede i sin grav. Så på den måde har Skelhøj faktisk været den hele bog, jeg har fået lov at læse. Skelhøj har været med til at rykke os voldsomt frem i sæde med hensyn til viden om, hvordan er højene opbygget, hvorfor er de bevaret dernede. Vi mangler så selvfølgelig at få fat i en ny egekistekrav, som vi ikke har haft i 70 år. Mm. Men så lyder det jo som om, at den fredning, som museumsfolk selv har været med til at presse på for at få i sin tid, faktisk forhindrer, at vi får sikret de oldsager, der er tilbage? Et langt stykke af vejen, ja. Jeg har selv, må jeg sige, været bevaringsfundamentalister og sagt, nej, de her de skal altså blive liggende. Men med det projekt, som vi har været igennem her, så har jeg ligesom fået øjnene op for, at hvis vi ikke åbner op for og udgrave nogle af de gravhøje, som er fredede, og som vi har liggende, som vi har 10.000 af fra bronzealderen, den størrelsesorden. Hvis vi ikke gør det, så forstår vi aldrig, hvorfor de øvrige gravhøje er blevet konstrueret på den måde, som de er. Og som vi bliver nødt til at udgrave, fordi de bliver ødelagt. Hvordan vil den ideelle fredningspolitik så være, synes du? Jeg synes, fredningspolitikken, som den er i øjeblikket, er udmærket. Men vi skal nok være bedre til at tillade arkeologerne en gang hver tredje og femte år at tage en fredet gravhøj, når problemstillingen er således, at vi kan se, at nu kan vi få mere viden. Og man skal ikke være bange for, at der så ikke er gravhøj nok til os alle sammen. Hvis vi bruger 3 til 5 år på at udgrave en, så er det altså i størrelsesorden 150.000 år, før vi når at udgrave den sidste. Og så har istiden nok taget det alligevel. Ja, så har de skrællet af, hvad der er tilbage. Ja. Tak skal du have. Velkommen. Man kan i den kommende uge selv fortsætte spørgsmålene til Carsten Larsen på dr.dk/videnom. Her kan man også få flere detaljer fra udgravningen af Skelhøj og læse om andre interessante bronzealderfund, for eksempel Ægvedpigen. I næste uge der handler det om, hvordan man kan operere i hjerner uden at risikere patientens førlighed. Takket være avanceret navigationsteknologi, unikke scanningsbilleder, tredimensionelle operationsteknikker og dygtige hjernekirurger, der kan man i dag udføre selv komplicerede hjerneoperationer. Se hvordan. Det er kl. 22 på tirsdag. På gensyn.